lige til at... Okay, get ready med mig til at give mine 3 kaniner med. Så jeg spørger om, jeg har 5. Ja, jeg har 5, men det er 2 hjemme med min far, 2 hjemme med min mor. Så det her, det er min... Stå stille. Det er Laika. Det er Mini. Og det er Luna, som der graver på kassen, for jeg skal til at give dem mad. Så tænkte jeg at tage jer med. Så... Ja, så I kan se, her de næsten intet med. Så vi skal følge dem op. Godt, Luna. Hvor er du sød? Hvor er du? Luni? Undskyld, Mille. Prøv at se. Spiser hun fra kassen. Sit der, Luni. Så vi... det gør du også, Mini. Hvem har lært dig det? Luni. Så har vi lige en skefuld mere, for jeg tror, de er morsultne. En lille bitte. I skal ikke spise fra kassen i små ballade mere. Se. Vent lige. Ja. Hvis du er sulten, Luni, så må vi på at spise. Nå, men jeg spørger, hvorfor deres bror flyver sådan meget. Det er fordi, der var engang sådan en dyr, der spiste deres mad. Og det gad vi ikke at høre, så fik de jo intet mad. Så vi satte uret op. De graver meget. Og graver. Og så spiser de alle 3 for på. Slemme kaniner, hva'? Mini, den hvide der, det er Mini. Og så den brune, jeg siger det igen. Brune, Luna, og den sorte der er Laika. Skal de lige... Slemme kaniner, hva'? De kan ikke spise mere. Nå, det var alt for denne dag. Vi ses. Lige til, siger de alle 3.